Hej og velkommen til den her stream. I dag spiller vi Creator. Så vi starter nu. Spiller som Alexander. I går, Alex. God dag, Ture. Tror du kan vinde, er det ikke? Ja, det tror jeg. Åh, der bliver bare ved med at du vinder. For når man solen bliver så lille, de dræber sig selv. Nu går du dem lost low. Okay, du skal kun bruge din sniper. Der er en anden, der prøver at komme ind i zone. Så nu kommer han. Han no-skud. Det her har man også set sjovt. Men han havde også ikke. Hvordan får man det, William? Ja. Det tror jeg ikke, man kan. Jo, jeg ved godt, hvordan man gør. Men så er det ikke sjovt, hvis man kan få hæk. Han står midt i hæk. Han må komme ud. Jeg bruger ikke hack, selvom Jules tror jeg gør det. Eller måske kan jeg gøre det over i base.
Okay, I'm done. I'm coming in. You want 12 more, heck? Strategy. Jeg skal vi trykke back to hop. No, no. Jeg spiller det her spils. En ram. Jeg fik lige en. Den byggede så bare mega højt.
Schutz auf Fleck haben. Du lieben Saar. Over.
Der klingt gut. Amen. Nee. Jo, bei Hilly, der rammt das um einen Gang, der. Ja. Wir lauern haben da. Wo haben denn du hin? Sind die nur 5 Bounds? Da in der Kunde über Cones ist allein das Sassy in diesem Base. Ja, Ranke. Die haben einen Gola. Ja, Ranke direkt. Ich bin überall ein Ranke. Der da, der geworden. Ah, jetzt geht ein Moskow von mir. Jetzt vor einer Ratte. Über deinen Rand, der kann ein Goda. Oh ja, wir sehen ein Goda. Wo bist du, der hat ein Goda, ey? Ja, nein. Da kommt ein Mann. Oh. Da hast du ihn nur noch. Wenn er war du. Lauer haben wir. Ja, fick mich. Ja, komm, nimm das, der Skelly, hol ihn hoch.
Okay, dann hab ich einen. Ik meen niet meer dat we lens daar. Je is zo mensen nog. I have to go over there. Nein, und dann haben wir einen Computer. Ah ja, dat wil ik niet meer. Ik denk dat het niet is. Je tror heller ikke, jeg kan ramme. Kun hvis de står rigtigt. Hvad lavede han der? Har du tabt dem, Malik? Thank you.
Jeg har ikke noget liv. Nu er der en ny. Jeg synes godt lige, at jeg kunne vende den. Nogle tidspunkter kan jeg ramme, andre tidspunkter kan jeg ramme. Using controller. Mm-hmm.
Die konzentrieren sich cool am Schreien. Mal an den Rand direkt. Weil du nicht deine Upgrade haben darfst. Hier, Blaze mal, Blaze. Ich kann nicht von ausschauen. Oh, ich habe nur ein Büch. Holy shit, man. Holy shit. Ich kann nicht ausschauen. Oh, heal. Ich bin da, heal. Heal noch. Ja, ich bin schon. Hey, heal, heal, heal. Ah, yes, we're right there.
We meant the bomb is a trap on here. And the boss says you need box me trap on here. Well, how can go and how can go? Oh my god. Oh, I'm going to go. I'm go half a minute. Be back. A 90. A 90. Oh my god. It's a little early like that. Hi. We have the lunch for next year. Jeg skal prøve at hjælpe dig, hvis jeg ved, hvem der er. Det er hænderne, du ved. Jeg har fået low ground. Nej, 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 hvad laver jeg? Der er en mere inde. Jeg er imod ham der, vi kalder hacker. Shorts. Are you shorts? Me. I do.
Yeah. Eat my shots. I don't want to do. Wait, so could I not have up in the number? Jeg kunne ikke hoppe op på min rampe. Det var for tue, det der. Okay. Nu er det her, det er for dig. Skal jeg nok gøre hver gang, jeg træner min her. I er så dårlige. Det er ham der gerne vil danse. Jeg skal jo bare danse med. Hey! Slap af. Nej, jeg vil ikke gå ind. Nej. Glem det. Jo, du er en trap. Hvad laver han? Han er meget god til at bygge. Ja, lad os se om han kan det her. Kan du det? No scope, okay. No. Ah, okay. Nej, hvad laver du? Jeg vil gerne lige gøre one shot. Hey. Nej, jeg nåede ikke at placere traps. Eat my shorts. Jeg skal bare dræbe Alex, så bliver det sjovt. Nej. Hvor er han henne? Han er her ikke engang. Jo. Okay, skal jeg lige prøve at se om han kan det her? Okay, den var ikke helt så god. Den var overhovedet ikke god. Skal jeg få noget skubber? Okay. Nå, så skal jeg komme.
han i dag. Så man godt vandet. Sådan her. Åh, han er en ven, mig. Ja. Okay. Hey. Ja, der var den. Jeg prøver at ham på som friend, og så job. Han var her. Let's go. Alright. Okay. Okay, skal jeg prøve at add ham som friend? Og så invite ham. Jeg ved ikke, hvem der er. Eller jeg tror, jeg ved, hvad han hedder. Det er en vej, der lige, når jeg dropper ham igen. Eller jeg skal nok lade være med team med ham. Han er den sidste, han løber der. Eat my shorts. Du bruger dit trick igen. Den venter på, at jeg kommer frem med mig.
Alle, er du stadig i live? Alle, vi går ud og spiller en anden bagefter den. Vi kan spille one shot. Alik, kommer du tilbage? Lande op. Du ved, der plejer at lande mange. Prøv at tage mit kort, Donne. Så du kan bygge. Du kan prøve at reboot i Caddy.
corner. Du skal lave trækket der. Ja, skal jeg prøve at vise det? Nej, ja, du skal bare lige farme det. Det virker ikke. Gør det. Jo, nu har jeg 5 skud i. Du kan gå, Rico. Lige at kunne få et rum, da. Jeg prøver at bruge det, Charlotte. Okay, jeg prøver at bruge det. Så drop dem, så tænder jeg. Ja. Så nu kommer de. Og det virker på alle våben. Nu kommer dem der. Jeg vil lige være ramme ham i en crossbow. Han rammer jeg ikke. Jeg har A-assist ligesom vækstet. Det skete ikke, det der. Jeg ved ikke, hvor den skriver. Jeg prøver at komme op og redde dig. Alec, er du inde på livestreamen? Nej. Der er 2 andre, der ser med. Jeg skal lige have stretch. En af dem er 20, tror jeg. Hvad? Så jeg har stretch med. Gør du hvad, man? Jeg ikke har noget her. Der er en, der bare kommer og hugger mine ting. Spiller jo på stretch. Jeg har noget på 80.
and crossbow then. Crossbow did I have? Bare gå hen i kornet og farme, eller bare det var lige to personer, der kom bagfra mig. Så jeg ved. Hvor lander vi? Jeg prøver lige at ramme af. Jeg tror ikke, der er landet nogen her.
Skal vi flyve hen til det fortylle? Jeg har to blå hunting og tre blå senior. Okay. Skal vi tage hen til det fortylle? Der er folk. Herovre. Åh, jeg fik en! Jeg fik sniper ham. Hvad er det så? Nå, du ved det ikke. Der lander et airdrop her. Der er en ved mig. Det der skin, det er jo det fedeste skin. Det vil jeg hellere også have. Jeg lige kommer og hjælper. Der er helt hårdt. Fik en. Lille crossbow. Oh.
Vi har stadig zonen. Der er en heavy sniper. Jeg er heavy sniper. Du skyder, hvis vi kan se det. Men der er ikke jeg skal have noget. Der er nogen nede ved venstre. Eller der er en. Jeg prøver at smide mig ind på. Der er to. Ja. Thank you.